Hej og velkommen til YouTube-kanalen Team Milo. I den her video her vil vi alle fortælle lidt om, hvad vi får ud af at være en del af Team Milo, hvordan vi støtter på Team Milo, hvem vi er, osv. osv. Så jeg vil starte selvfølgelig med, hvem er jeg? Jamen, jeg hedder Sandra, jeg er 24 år gammel og bor på Sjælland. Jeg er medieleder, og det vil sige, at jeg redigerer videoer, og jeg får hjælp til at finde på idéer, så det ikke bare bliver en kastebold til højre og venstre, så vi alle sammen er en del af det her. Hvordan jeg fandt Team Milo? Jamen, det var en af mine kammerater, Nico, som er stifteren af Team Milo, som egentlig hævde fat i mig og sagde, kunne det ikke være noget for dig? Og jo, det kunne det godt. Og det er det også. Hvad får jeg ud af at være med i Team Milo? Jamen, gode venskaber, og vi er tro mod hinanden, og det er bare så hyggeligt at være en del af det. Jeg fortryder intet. Hvad er det bedste ved at være i Team Milo? Det bedste er, at man kan 100% være sig selv. Hvis der er et eller andet følsom, man har lyst til at snakke om, så kan man gøre det. Folk dømmer ikke en. Man er, som man er, og der skal være plads til alle. Og ja, det er jeg bare virkelig taknemmelig for, fordi det her rum, sociale rum her, det bygger på rigtig, rigtig mange ting. Rigtig godt, og jeg er skide taknemmelig for at være en del af det. Milo. Så det var lidt fra mig. Spørgsmål 1. Hvem er du? Jeg hedder Senja, jeg er 30 år gammel og bor i Midtjylland. Jeg er en meget kreativ person, har en hund, og vi går meget op i hundevæddeløb. Spørgsmål 2. Hvad får du ud af at være en del af Team Milo? Team Milo har givet mig nogle venskaber og nogle redskaber. De har været der, hvis man har haft behov for det, og de er der for det meste hele tiden. Hvis de ikke har tid, så er der andre, man kan snakke med, og det giver rigtig god mening for rigtig mange, inklusiv mig. Spørgsmål 3. Hvad er det bedste ved at være en del af og en del af os? Igen, som sagt, sammenholdet, det gør rigtig meget, selvom vi er meget spredt. Jeg synes, det er spændende, at vi er så spredte, men kan have sådan et sammenhold, som vi har. Spørgsmål 4. Hvor stødte du på os henne? Jeg stødte på en video inde på TikTok, hvor jeg tænkte, det kunne være spændende, i det at jeg selv er rimelig kreativ, og har lyst til at være kreativ sammen med andre, både virtuelt og fysisk, hvis det kunne lade sig gøre. Spørgsmål 5. Hvad er din rolle? Min rolle, det er, jeg er der for andre mennesker. Jeg er kun teammedlem, har ikke rigtig nogen titel som sådan, men det kan jo være, at det kommer med tiden, man ved det jo ikke. Så det er lidt om mig. Hej hej.